Induktion. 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 Okay, hør engang. Hvis jeg nu spurgte dig, om udsagnet 2 opløftet i n mindre end 3 opløftet i n er sandt for alle værdier af n, hvad vil du så svare mig? Det må da gælde for alle værdier af n, så længe n bare er mindst 0. Hovsa. Ja, okay så. Så gælder det altså ikke lige for n lige med 0. Men for n lige med 1, der har vi 2 mindre end 3. Og det er rigtigt. Ja, og for n lige med 2, der har vi, at 4 er mindre end 9. Og det er sandt. Ja, og så for n lige med 3, der har vi, at 8 er mindre end 27, som også er sandt. Ja, og sådan fortsætter det bare. Ja, det er jeg i hvert fald ret sikker på. Jeg kan godt se, hvor det er, du er på vej hen, men jeg er faktisk ikke helt med på den. Endnu altså. Hvis du skulle få mig med på ideen for alle værdier af n ved at tælle, så bliver du ikke færdig med at tælle. Ja, altså, før jorden går under i hvert fald. Nå ja, det kan du selvfølgelig godt have lidt ret i. Man kan faktisk vise, at 2 opløftet i n mindre end 3 opløftet i n er sandt for alle værdier af n, så længe n bare er mindst 1. Og det kan man gøre ved hjælp af et værktøj, som hedder induktion. Induktion? Altså, mener du ligesom de der kogeplader? Ja, altså næsten da. Okay, ikke helt. Så, her kommer princippet bag induktion. Man starter simpelthen med at finde et lille konkret eksempel, hvor man godt kan se, at ens udsagn er sandt. For eksempel her, hvor vi har valgt n er lige med 1, der kan vi jo godt se, at 2 er mindre end 3. Så den er jo god nok. Ja, okay. Den køber jeg. Så langt, så godt. Super. Men forestil dig nu, at vi har et eller andet tal, som vi kalder k. Så kunne k i princippet være rigtig mange forskellige tal. Det kunne være 4, men det kunne også lige så vel være 71.657. Men kan vi altid garantere rent logisk, at 2 opløftet i k er mindre end 3 opløftet i k, uanset værdien af k? Måske kan man godt vurdere det på et intuitivt plan, fordi vi har med tallene 2 og 3 at gøre. Men altså, hvis udtrykkene på venstre og højre side af uligheden bliver meget mere kompliceret, så kan vi faktisk ikke vide det. Men det er så her induktionsskridtet kommer ind i billedet. Forestil dig nu, at 2 opløftet i k mindre end 3 opløftet i k er sandt. Vi ved det jo ikke, men vi forestiller os det. Kan vi så vise, at det medfører, at 2 opløftet i k plus 1 er mindre end 3 opløftet i k plus 1? Vi vil rigtig gerne undgå at skrive den samme lange smøre flere gange, så derfor skriver vi udsagnet 2 opløftet i k mindre end 3 opløftet i k, bare som pk. Med det taget i betragtning, så forestiller vi os jo nu, at udsagnet pk er sandt. Og så vil vi jo bare gerne vise, at det medfører, at udsagnet pk plus 1 også er sandt. Det vil altså sige, at uanset hvilket tal k vi går hen til, så vil vi gerne vise, at hvis nu pk faktisk er sandt, jamen så betyder det, at pk plus 1 også er sandt. Og nu skal der handling til. Forestil dig nu, at 2 opløftet i k mindre end 3 opløftet i k er sandt, uanset hvilket k vi vælger. Og hvad kan vi bruge det til? Vi kunne jo prøve at massere lidt på det. Hvis en ulighed gælder, så må vi godt gange med det samme tal på begge sider. For ligesom hvis der havde været et lighedstegn, så er uligheden stadigvæk overholdt. Gør vi det, så får vi et 3 gange 2 opløftet i k mindre end 3 gange 3 opløftet i k. Ja, og 3 gange 3 opløftet i k, det er lige med 3 opløftet i k plus 1. Så vi har 3 gange 2 opløftet i k er mindre end 3 opløftet i k plus 1. Oven i købet, så må 2 gange 2 opløftet i k jo være mindre end 3 gange 2 opløftet i k. Fordi jo mere vi ganger på 2, jo større bliver den samlede værdi. Med 2 gange 2 opløftet i k, der kan vi jo faktisk bruge samme argumentation, som vi så lige før. Og så får vi altså 2 opløftet i k plus 1 er mindre end 3 opløftet i k plus 1. Men det var jo faktisk lige præcis det, vi gerne ville vise. Nemlig at vi kunne gå fra 2 opløftet i k mindre end 3 opløftet i k, til 2 opløftet i k plus 1 mindre end 3 opløftet i k plus 1. Vi startede altså med at forestille os, at pk var sandt for et eller andet k. Og den her forestilling, den smed vi så ned i en sæk. Sammen med det smed vi en masse andre sandheder ned i sækken. For eksempel de matematiske operationer, som vi ved, vi altid godt må benytte os af. Og med alle udsagnene sammen,
kunne vi konkludere, at PK plus 1 altså også måtte være sandt. Hvis man ser på det som et dominospil, så har vi nu fundet ud af, at hvis man godt må vælte en bestemt brik midt i spillet, så vælter brikken ind i sin ene nabobrik, som så også får overbalance og vælter på helt lovlig vis. Men hvad skulle det så til for det der med at vise, at 2 opløftede i 1 er mindre end 3 opløftede i 1? Jamen det blev vi jo nødt til at vise, for vi vidste jo ikke, om PK var sandt for noget som helst K. Jamen, så forstår jeg det slet ikke. Jeg forstår altså godt, hvis det virker uoverskueligt. Derfor synes jeg, at vi skal samle sammen og se på, hvad er det egentlig, vi har fundet ud af indtil videre. Hvis vi spoler lidt tilbage, så ved vi jo faktisk, at udsagnet P1 er sandt. Fordi P1 var jo netop udsagnet, at 2 opløftede 1 er mindre end 3 opløftede 1. Og det er jo korrekt. Og hvis P1 er sandt, hvilket vi jo ved det er, så... Jamen, så ved vi jo faktisk, at P2 også må være sandt. Og hvis P2 er sandt, så må det jo også betyde, at P2 får P3 til at være sandt. Ja, lige præcis. Vi viste jo netop, at hvis PK er sandt, så vil PK plus 1 også være det. Altså, hvis man kommer med et eller andet tal K, for hvilken man kan vise, at PK er sandt, jamen så bliver PK plus 1 automatisk også sandt. Og nu kommer vi jo med det argument, at vi faktisk ved med sikkerhed, at P1 er sandt. På den måde får P1 ligesom startet kaskaden af dominobrikker, som vælter, og som vælter den næste brik, og som vælter den næste brik, og så videre. Basis- og induktionsskridtet til sammen giver os altså et gennemgående argument for, at 2 opløftede n er mindre end 3 opløftede n. Det er sandt, så længe n bare er mindst 1, fordi P1 var vores basistilfælde, og det var sandt. Havde man for eksempel brugt P5 som basis, så havde man kun argumenteret for, at udsagnet var sandt for n mindst 5, og det er jo lidt ærgerligt, når vi lige har vist, at man faktisk kunne sætte dominospillet i gang et par brikker før. Men betyder det så ikke, at jeg godt må stoppe med at tælle nu? Det blev lidt kedeligt i længden. Jo, det er lige det gør. Rigtig godt arbejde.